formelt har vi ligestilling i Danmark, og det synes jeg er vigtigt, og det skal vi være meget stolte af, og også prøve at hjælpe andre folk rundt omkring i verden til at få ligestilling. Kvinder i dag generelt bare tjener mindre end mænd, på trods af, at vi som udgangspunkt er bedre uddannet end mænd. Altså, så synes jeg stadigvæk, at så er lønforskellen bare rigtig stor. Synes jeg, altså, man kan måske aldrig opnå præcis en samme løn, men når vi er bedre uddannet end mænd, så synes jeg, at det er underligt, at vi som udgangspunkt skal tjene mindre. Så jeg tror da, at min generation bliver bedre end mine forældres, men jeg synes stadigvæk, det halter. Altså, jeg synes stadig, man kan se nogle tendenser til, at kvinderne alligevel er dem, når der bliver stiftet familie. Det er alligevel dem, der tager meget barsel. Det er dem, der tager barn første sygedag. Det er dem, som står for husholdningen.